Hej fisken! Rigtig glædelig jul! Så blev det december måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her video, det er til fisk, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-tegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os se at komme i gang, fordi jeg har jo trukket en masse kort til dig. Det første kort, du har fået, det er det her tryllekort. Der er ligesom magi over situationen. Tingene ændrer sig. Der er ligesom bare den her forandringsproces, forvandlingsproces i december måned. Vi har tre lamper, mønter. Hvad er det? Tre. Vi har i hvert fald tre her, der lyser, tre prikker, der lyser, og vi har trekanten, som også symboliserer en træsomhed, og for det ikke skal være liv, så har du altså også fået tre svær, men det skal jeg nok komme ind på om lidt. Så der er altså en symbolik af tre i dit liv her i december måned. Der er nogle cykluser, som er ved at blive afsluttet. Du kan se, at han tager simpelthen hånden igennem den her ring, så der er virkelig åbnet op for nye muligheder, og du er allerede begyndt i det. Du er allerede startet med al sandsynlighed i starten af november på den her afslutning af de her cykluser. Duen, hvis ellers jeg kunne snakke, som symboliserer kærlighed, så der er på den der er virkelig kærlighed på vej ind i dit liv, og du og der er ligesom bare noget magisk over det, over den her kontrol og den her træsomhed. Så måske at vi må hellere fare videre til det næste kort for ligesom at finde ud af hvad den der træsomhed står for. Du har fået tre svær, og tre svær handler altså om, at starten af måneden bliver altså lidt træ. Det bliver lidt trist, den bliver lidt, det er lidt sørgmodigt, fordi det er dig, der sidder her og er lidt trist. Du tænker rigtig meget over tilværelsen, og du ved ikke rigtig, hvilken retning du skal gå. Vi har fugleskramslet her, som står med en ørn på den ene arm, og så har han ligesom sådan en papnæse, rev ting i den anden, eller på den anden arm. Og så har vi hjertet i baggrunden, så der er altså fokus på noget der er smerteligt. Der er noget sorteringsarbejde, måske du står med valget om, hvilken elsker du skal vælge. Måske du står i valget mellem at skulle vælge pest eller kolera, og det er ikke særlig behageligt, men dit fokus er dit hjerte, der i den grad er i fokus i den her situation. Men der, tingene kommer altså til at klare op, for se ansigtet, der ligesom lyser ud fra mørket, så selvom det starter lidt hårdt, og det starter lidt svært, og det starter lidt som om, at du træder vandet, og du ikke rigtig kan komme ud af fjerne, så begynder det altså at lysne for dig, og du begynder altså at se tingene mere konkret, og det bliver nemmere for dig at tage den her beslutning om, hvilken retning du skal gå. Det næste kort, du har fået, det er fire mønter. Fire mønter handler altså om at beskue sine muligheder. Vi har det i det store hele, der har vi ansigtet her. Men hvis jeg tager kortet lidt tættere på, så kan du se, at det faktisk er en krone, han står og beluger. Og når jeg ser kronen, så handler det om at tage magten over dit liv, og tage magten over din økonomiske tilstand, og rent faktisk foretage dig et aktivt valg i forhold til den her nye begyndelse. Vi har det her ansigt, som i den grad brænder omkring øjnene, så der er altså du begynder altså at se tingene for det er altså, og det gør dig mere fri, og det gør det nemmere for dig at handle.
Og så har vi, jeg ved ikke om du kan se det, men der er et træ heromme. Jeg tror dog lige du kan se det, men der er altså et træ, et grønt træ, der blomster op i baggrunden, der næsten bliver blå. Og træer handler om at blive grounded, det handler om at få jordforbindelse, det handler om at kunne mærke sig selv og hele sit indre. Så det er i den grad en positiv udvikling, der kommer til at ske for dig her i december måned. Vi har bygningen herovre i baggrunden, og det er en stor. Det er en stor bygning, så du er altså i den grad også i harmoni med dig selv, og du har dig selv i fokus. Og faktisk, når jeg kigger på kortet her, så kan du se ansigtet her, og det er næsten som om du kan se brystet og skulderen her fra en kvinde, så og vi har ryggen her, så det er nærmest som om at hun vender sig om og kigger på dig, så du er i den grad i fokus her i december måned. Og så har vi øjet, prøv lige at se. Endnu et øje, det tredje øje, der er altså fokus på dig. Der er nogen, der har øje på dig. Der er nogen, der vil erklære sin kærlighed eller komme med budskaber til dig. Fordi øjet er lige ud foran kvindens mund. Vores mund symboliserer altså det her, vi gerne vil sige, de sagte ord. Så der er altså fokus på enten, hvordan du skal formulere dig over for andre, eller hvordan andre formulerer sig over for dig. Men vi har igen en, altså faktisk prøv lige at se alle de mønter, der ligger her. Der er altså penge på kistebunden. Der er altså den her bekymring, den kan du godt pakke væk, fordi der er altså en stabil indtægt i december måned. Og der er altså lidt ekstra at gøre med, selvom det er en dyr måned. Og du har ligesom bare øje på dig selv, og du har dig selv i fokus. Vi har også et ansigt her, hvor hjernen er mønten, så måske du bare har lidt fokus på mønten. Måske du har lidt for meget fokus på dit arbejde. Og måske i virkeligheden det her kort symboliserer træk det stikket. Husk at holde ferie. Og husk at holde jul. Det næste kort, du har fået, det er sværnes S. Og sværnes S, prøv lige at se den her cyklus. Den her kæmpe cyklus, så der sker i den grad en kæmpe forvandlingsproces med dig, kære fisk, her i december måned. Og vi har også en cirkel herop, og det er for hver ende af sværet. Det er både nede ved håndtaget, og så er det ved toppen af sværet. Så der er i den grad fokus på at få afsluttet noget, både i toppen, altså heroppe i dit hoved, og så nede ved benene. Det er også forstået på den måde, at der er altså de her nye begyndelser. S'er er altid nye begyndelser. Det er ofte, at du bliver mere klar i din mailet, du bliver bedre til at formulere dig, du bliver bedre til at kommunikere, du bliver bedre til at sige tingene klart og tydeligt, hvilket også gør, at du får sagt fra, til og fra, skulle jeg til at sige, og får ligesom gjort klart, hvad vil du finde dig i, og hvad vil du ikke finde dig i. Og så har vi altså, vi har altså alle babyerne, der nærmest går her fra det helt lille baby til den bliver stor. Så for nogen bliver du måske forældre for første gang eller for det fjerde gang her i december måned. Måske skal du være bedsteforældre for første gang, men der er altså noget med et barn. Det kan altså også være den her nye begyndelse, fordi babyer symboliserer en ny begyndelse. Og det her projekt bliver altså, det starter i starten af måneden, og så bliver det større og større i løbet af måneden, så det kommer altså virkelig i den grad til at spire det her nye projekt i december måned. Så har vi alt spindelvæven herinde i midten,
Og spindelvæv ser jeg altså i det her tilfælde som noget stabilt, fordi det sørger for at hvad hedder det, at holde sværet stabilt. Og det står fast her i luften og svæver, så der er altså noget der hjælper dig. Det er enten dit netværk der hjælper dig med at komme frem og starte den her nye begyndelse. Og få hul på byllen, om du vil, hjælper dig videre over stepperne, fordi du kan ikke undgå, at der kommer til at ske en masse nyt her i december måned. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået følg med strømmen og lad tingene ske, så lad være med at forcere tingene, lad være med at presse tingene. Vi har vandet, det er følelser, så lad være med at stå dig imod. Lyt til din indre mavefornemmelse, lyt til hvad der føles rigtigt for dig, og så go with the flow, følg med strømmen. Og lad være med at have så meget modstand. Dragen, opdag din mod. Ved, at du er et modigt menneske, og at alt det spændende kommer til at ske her i december måned. Du skal bare turde tro på dig selv og det fantastiske menneske, som du er. Drømme, tro på dine drømme. Lyt til dine drømme. Skriv dem eventuelt ned, fordi dine drømme har noget vigtigt at sige til dig her i december måned. Hvis du har brug for hjælp til drømmetydning, kan du også komme til mig, så hjælper jeg dig gerne. Det næste kort, du har fået, det kreative underværker. Følg din lidenskab, og det handler altså om, at du skal lytte til noget mere til noget musik. Du skal have gang i dine kreative projekter. Jo mere kreativitet, jo bedre. Vi har trappen, og trappen er vejen mod nye begyndelser. Så der bliver i den grad taget hul på nye begyndelser for dig, kære fisk, her i december måned. Blomsterne her foran symboliserer altså den her personlige udvikling, som du gennemgår. Og så har vi altså englen heroppe i baggrunden, så måske du skal til fest. Julefrokost forklædt som engel, eller måske du virkelig får shinet den her engel op, som du er inde i. Ja, det var, hvad jeg havde til dig. Jeg har selvfølgelig også lige en krystal, som du kan styrke dig på her i december måned, og du har fået en kalkit. Travle tider og multitasking. Tag ansvar for dine planer i denne travle tid og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du har travlt. Apropos det her med, at det måske er på tide, at du lige slår koldt vand i blodet og mærker efter, om du nu arbejder lidt for meget her i december måned. Og husk at få tid til dig selv og til din familie. Det var dagens ord her for december måned. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk jul og godt nytår. Pas nu godt på jer selv derude. Vi ses igen til januar til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej!